Det er vigtigt at have en beredskabsplan, fordi alle virksomheder og alle medarbejdere skal vide, hvad er det, vi gør den dag, det går galt. Og det kan være et hackerangreb, det kan være et nedbrud, det kan være en tredje ting. Vi skal vide, hvad vi skal gøre den dag, det går galt. Fordi så er der en større chance for, at vi håndterer den her hændelse på en fornuftig måde og kommer hurtigst muligt tilbage til der, hvor vi skal være, til normal drift. Jeg hedder Tine Tuxen Løvstrand. Jeg er selvstændig informationssikkerhedskonsulent i Tine Tuxen APS, og så underviser jeg på det her kursus, som Dansk IT udbyder, der hedder Kom I godt i gang med beredskabet. Man skal deltage på det her kursus, som jeg underviser i sammen med Thomas Krismer, fordi vi giver dig nogle redskaber og nogle metoder og noget teori selvfølgelig også. Hvordan kommer du i gang, og hvor skal du starte, og hvad er det så, du som virksomhed eller som medarbejder i en virksomhed skal gøre. Vi kommer ikke til at give jer en færdig beredskabsplan, men vi kommer til at hjælpe jer til at komme i gang.